somewhere hos Ida, som det, ja. Fortæl om tider, og det er ikke noget, jeg har lavet til aften. Historien om tider og tider og historie, det er noget, jeg har selvfølgelig beskæftiget mig en del med i tidens løb, og det er også til en anden lejlighed, jeg har lavet, jeg lavede det, men det behøver jo ikke at gøre det mindre. Og jeg vil begynde med at sige, at det er så gammelt, at jeg er ældre end ungdomsoprøret. Den ideologiske bevægelse, der som et modefænomen opstod i 1968 på basis af velfærdsoverflod, nymarxisme og ungdomsromantik. Og jeg har derfor aldrig taget begrebet ungdomsoprør alvorligt. Tænk bare på, hvordan 68-oprøret afledte en Blekingegadebande, hvis uhyggelige frugter oprulles i Peter Øvig Knudsens bog om banden, og hvor drab, terror og plyndring var legitime midler for disse besatte og selvretfærdige ynglinge, som på forhånd havde den herskende klasses tilgivelse, hvorfor vi også har set dem modtage pæne ansættelser i samfundet, når de lukkes ud af fængslet efter afsoning af deres meget korte straf. De moderigtige skvulp i andedammen, og de er kulturradikalismen beundrede attityder hos ungdommen, senest synlige i affæren omkring ungdomshuset på Jagtvej, forlener begrebet ungdomsoprør med en tvivlsom kvalitet. Men en gang i det 20. århundredes Danmark fandt der et ungdomsoprør sted, hvis radikalitet, dybde og sammenhæng var af åndshistorisk betydning. Jeg taler om tidværv. Og hvis påstanden vækker forundring og hovedrysten, så er det kun et vidnesbyrd om, hvor overfladisk og åndløst det officielle Danmark eller den herskende klasse i Danmark er. Tidværv er det væsentligste i det 20. århundredes danske brandshistorie. Det er min påstand. I tidværv kom kernen og vægtfylden i dansk tradition og kultur til udtryk i nyere tid, men tidværv var oprindeligt et ungdomsoprør. Det begyndte i årene efter den første verdenskrig, der som bekendt sluttede i 1918. Dengang var tidsånden positiv, idealistisk og opbyggelig, selvom de netop afsluttede erfaringer i skyttegravene, unægteligt bidrog til at skabe ridser i glansbilledet. Men den før verdenskrigen herskende kulturoptimisme og fremskridtsdyrkelse overlevede i første omgang erfaringerne. Og i Danmark især, det puslinge land, der med sangens ord havde hygget sig i smug, mens verden brændte om dens vugge, var fællespræget fortsat troen på menneskets ædelhed og humanismens sandhed. Kulturelt var det Georg Brandes og dagbladet Politiken, der besang fremskridtet. Politisk var det Socialdemokratiet og det Radikale Venstre, der dyrkede en fredelig retfærdig verden og det solidariske samfund. Og kirkeligt var det den herskende liberale teologi og det meget store kristelige studenterforbund, som tilsluttede sig denne fælles tendens. På sin store udlandsrejse i 1870-71, baggrunden for det, der skabte det moderne gennembrud, blev Georg Brandes humanismens erklærede lovsynger. I et brev af den 25. maj 1871 skriver han betaget om det klassiske Grækenland. Dette folk synes mig mere og mere det eneste, der forstod livet, ligefremt naivt, sandt, uden redsel, dumhed, overtro og grimhed. Se de utallige bryllupsscener. Disse mennesker vidste, hvad mand, kvinde, skønhed, lykke er. De kom aldrig til sandheden ad kroge af. Hvad vidste derimod jøderne? De vidste at sige, du må ikke. Den tommeste, koldeste og mest negative formel. Se derimod grækerne. Theseus kommer, dræber Minotaurus, og alle de unge piger og alle ynglingene omringer ham og kysser hans hænder. Heltemod, taknemmelighed, befrielse. Ynglingen sidder på sin seng og venter. De unge piger klæder bruden af. Hun holder en fyldt pokal i sin hånd. Han lægger armen om hendes liv, hånden på hendes bryst. Deres læber mødes. Ungdom, livsnydelse, festlig indvielse af hele det sanselige liv. Intet forbud, ingen lov.
ingen fristelse, ingen slange, intet syndefald, intet billedstormeri. Her har man humanismens bekendelse. Og denne afvisning af, at der i menneskelivet findes nogen dog, nogen fristelse, noget syndefald, fordi der ikke er nogen slange i denne paradises have, det blev den moderne tids bekendelse. Det vil sige slutningen af det 19. århundrede og begyndelsen af det 20. århundrede. Kulturelt, politisk og også teologisk kirkeligt var dette omkvædet. Kulturradikalisme, socialdemokrati, liberal teologi, KFUM og det kristelige studenterforbund, der i begyndelsen af 1920'erne var en blomstrende forening med beundrede fører som Alfred Ricard, der som Georg Brandes besang det edle menneske og den store personlighed. Udviklingsoptimisme, fremskridtstro. Men i stigende grad blev det vanskeligt for redelige sjæle at forene denne romantik og humanisme med de afsløringer og rædsler, som den afsluttede verdenskrig fortalte kun alt for tydeligt om. Og det er ikke nogen tilfældighed, at det netop var unge teologer og medlemmer af det kristelige studenterforbund, der begyndte at reagere. De, der har hørt et eller andet om, at der er en slange i paradiset, de kan ikke i længden hengive sig til den uforstyrrede dyrkelse af den menneskelige ædelhed. Der var noget, som skurrede i deres ører, der var noget, som var løgn. Og tidehverv, det er opgøret med den gennemgribende forløjethed, som går igennem humanismen. Og dermed i sin helhed og sine konsekvenser et opgør med kirkelighed, kulturradikalisme, socialdemokratisme, 68 oprør og Blekingegadebande. Men et opgør, der begyndte som et ungdomsoprør, fordi der var en række unge, der med Søren Kierkegaards ord havde et eneste anliggende, jeg vil redelighed. Og som altid var det en enkelt spontane undsigelse af uredeligheden, der fremkaldte det omfattende åndelige brud med den herskende lærer i samtiden. Der er i tideværets opståen og historie meget, der minder om den lutherske reformation. En enkelt mand, der siger fra. En enkelt mand, der slet og ret ikke kan holde mere end løgn ud og som må have luft. Sådan sagde Martin Luther fra over for Pavekirken, og sådan sagde N.I. Heie i 1924 fra over for samtidens kirkelige og kulturelle stil og bekendelse. Hvem var han? Niels Iver Heie var født i 1891 på Sankt Croix, som søn af en dansk præst på de vestindiske øer. Og han var blevet teologisk kandidat i 1918, hvorefter han blev fængselspræst i Brisløse Lille. Tillige tog han del i det kristelige studenterarbejde og blev i 1922 næstformand i det kristelige studenterforbund, den store blomstrende forening, hvor blandt andet Alfred Ricard var et fejret koryfæ, og hvor hele sigtet drejede sig om at påvirke de unge til at blive, som det hed, afgjorte kristelige personligheder, der igennem en følelsesmæssig omvendelse skulle nå frem til at opleve troens betydning. En studenterbevægelse med paralleller i kulturradikale og socialistiske studenterbevægelser, der på samme måde sigtede efter omvendelse eller bevidstgørelse. N.I. Heie kunne ikke holde sentimentaliseringen og selvretfærdigheden ud. Han ægledes i stigende grad denne følelsespres og denne åndelige velbjergelighed. Hjemmefra havde han en erindring om, at kristendommen handlede om hverdagen og virkeligheden. Og som næstformand i Studenterforbundet begyndte han at arbejde på, at en ny nøgternhed og saglighed kunne komme til orde. Med Tage Schack, der fra 1918 havde været sekretær i Studenterforbundet, søgte han en ny linje i modsætning til den herskende, og i 1924 sagde han klart og kontant fra. Det skete på studenterbevægelsens store, åndelige, årlige sommermøde, hvor mange hundrede studenter samledes med bevægelsens ledere og koryfæer. På den første aften talte næstformanden. Vi så
hvordan vigtigt ungdomsarbejde her i landet prægedes af en ganske stræbsom amerikanisme, tilsat en god portion dansk sentimentalitet, sagde NIHA. Vi så mange, der øjensynligt troede, at kristnes opgave er barnepleje over for voksne. Man må undskylde os, at vi ikke følte trang til våben, endnu mindre til at blive voldført ind i kristeligt arbejde. Det er forståeligt, at nogle blandt studenterne blev trætte af anstrengte KFUM-vidigheder. Er det en dame kaldte påtagen gævhed? Er et udsættes for en håbløs, naiv, pågående sjælesorg, udøvet af unge, der blev sat for tidligt i gang med arbejdet, er en i mindre begavedes mund livløs, barok, krampagtig tale om korset, eller under tiden åndfuld og vittig af bedre begavede. Også forekommer det under tiden, at man ville vinde mennesker ved drivende sentimentalitet, hvor godt denne end var kamufleret. Vi kunne ikke se berettigelsen af et rastløs udadgående arbejde, der let måtte tage sig ud som falsk reklame, fordi der, trods enkelte udmærkede førere, ikke var den dækning bag, der må kræves. Det var på sommermødets første aften, at forbundets næstformand sagde dette, og forargelsen og forbitrelsen var dyb. En så bramfri kritik, en så direkte tale, opfattet som en utålelig illoyalitet, for skal kirken ikke stå sammen imod de ugudelige. Men dette var, som Heier også sagde, en tale ud af personlig nød. Og derfor var der en nødvendighed over ham, som lagde ham ordene i munden. Vi skulle tænke mere på hverdagen, den kæmpende, den besværlige, den ydmygende, den glædelige, sagde han videre. Fordi vi der kommer i taknemmelighedsgæld til Jesus og bliver drevet dybere ind i hans fortolkning af tilhørelsen, hvor Gud er centrum. Omkostningerne synes under tiden at være glemt. Var det underligt, om nogle synes, der skal lede til at myrde hele den kristelige virkelighed i dette land? Den tvivl ligger nær, om kristendommen egentlig ikke mere er en opfindelse beregnet for visse stedige naturer, der har en egen form for udholdenhed, en salt og en surdej. En sådan tale vakte som sagt forargelse i den succesdyrkende kristendom og kirkelighed, der samledes i det kristelige studenterforbund. Men for Heie og også for Thierry Jacques var det ikke blot en tale ud af personlig nød eller et personligt forsøg på at finde virkelighed og redelighed i forholdet til kristendommen. Men det var også ment som en opfordring til studenterforbundets beundrede førere, blandt andre Valdemar Amundsen og Hans Koch, til hvem de opfattede sig som stående i et discipleforhold, om at lytte og at hjælpe med at få grund under fødderne. Men disse kirkelige førere, de var alt for tyndhudede og alt for forfængelige til at kunne høre. De reagerede med øjeblikkelig fornærmethed, og i fællesskab med Alfred Ricard satte de Heie ud af studenterforbundets bestyrelse, og i forlængelse heraf nægtede de også ham og Thierry Jacques og deres kreds af yngre kandidater og studenter adgang til at komme til ord i studenterforbundets blad Sursum Corda. Hermed var bruddet endeligt. Og hvis der havde været tale om en taktisk manøvre eller studenterpolitik eller kristelig og kirkelig opportunisme, så havde spillet da været ude. Men det var netop ud af personlig nød. Det var et ungdomsoprør, der ville redelighed, ikke magt og indflydelse. Det var, med Martin Luthers udtryk, en søgen efter en nådig Gud. Og derfor tog de unge ikke stille, fordi deres ytringsmulighed var dem frataget. Omkring Heie samledes netop en kreds af yngre kandidater og studenter, som søgte at uddybe og formulere deres anliggende. Og i en tale i Studenterforbundet i marts 1925 udtrykte Heie med den sproglige kraft, der var ham særegen, dette anliggende. Det at tage det lyse og dragende i evangeliet ud til brug for sig, uden mørket, og kalde dette evangelium, sagde han. At binde alt for mange rosenkranse om korset på moderne måde er farligt. Så kan vi ikke nå videre i forkvakling,
så har vi fået anbragt vor Herre Jesu Kristi kors godt. En gang udtryk for min dybe fortabelse, nu tårer fremkalder i sentimentalitetens rosenhale. Men er det ikke sådan, det er gået og stadig går os? Vi må se, at 70'ernes humane sentimentalitet har begyndt at holde indtog i kirken, så at vi har fået en ejendommelig moderne synkretisme. Ja, en human sentimentalitet, eller en sentimental humanisme. Haya havde blik for det fælles præg, som kirke og kultur og politik havde, kulturradikalisme, socialdemokratisme og kirkelighed. Det var i sidste instans samme surdej, eller med Henrik Pontoppidans udtryk fra de dødes rige, bøf på en anden måde. Og da det var nødvendigt for kristen omkring Haya at have et sted, hvor de kunne komme til ord og fastholde opgøret, begyndte de i oktober 1926 at udgive ved bladet Tidehverv med N.I. Haya som redaktør og med Tage Schack, Christoffer Olsen Larsen og Gustav Brøndsted som medudgivere. Et blad, der i øvrigt som en af sine første abonnenter havde netop Henrik Pontoppidan. I Tidehverv fortsattes, uddybedes og skærpedes opgøret med samtiden i og uden for kirken. Og netop fordi de unge havde følelsen af at være blevet bedraget af dem, de havde betragtet som deres åndelige fører og vejledere, blev dette opgør skarpt og personligt. Der var et regnskab at gøre op, eller en forfalskning af det vigtigste af alt at gøre op med. Og derfor begyndte der nu et åndeligt og intellektuelt arbejde i Tidehverv, som i ordets egentlige forstand var radikalt. Kritikken af dem, der havde misbrugt evangeliet til at være tårerfremkalder i sentimentalitetens rosenhave, blev personligt og direkte. Tillige var der en klar fornemmelse af, i hvilken sammenhæng man befandt sig. Jeg har nævnt, at der i Hayes opgør var en lighed med den unge Martin Luthers opgør mod afladshandel og pavekirkelighed. Og Martin Luther blev en af dem, som Tidehverv søgte tilbage til. Luther blev læst og hørt af det unge Tidehverv, og hvor han hidtil havde været en monumental skikkelse, hvis forfatterskab og forkyndelse man havde været på historiens afstand af, fik hans ord aktualitet og væsentlighed, ikke blot i hans prædiken om synd og nåde, men også i hans opgør med sværmeri og humanisme. Menneskets trælbundne vilje, som var temaet for hans opgør med humanisten Erasmus, der dyrkede den frie vilje, var ikke længere blot et tomt ord. Der var en slange i paradiset. Der var en menneskelighed, som ikke var fri og fuldkommen i sig selv, men hvor begreber som skyld og ansvar og synd var sandhedens tale. Luther blev et af orienteringspunkterne for Tidehverv. Et andet var Søren Kierkegaard. Denne kristelige forfatter, der af Georg Brandes var blevet begravet i en bevidst vildledende bog fra 1877, hvor Kierkegaards anliggende var blevet æstetiseret og humaniseret, og hvorved hans forfatterskab var glædet ud af den offentlige bevidsthed, og han alene var blevet dyrket som et sært geni, blev nu læst og hørt for første gang siden hans død i 1855. Og især Christoffer Olsen Larsen tolkede og aktualiserede ham i en kongenial læsning, som fik stor betydning for hans samtidige. Luther og Kierkegaard, disse to var polerne. Men også andre navne blev af betydning for Tidehvervs opgør med en sentimentaliseret samtid, Dostojevski, Jakob Knudsen, Sigrid Undset, menneskelivets alvor, dybde, uafviselighed, synd og noget skyld og ansvar i et samfund og i en kirke, der havde sentimentaliseret menneskelivet. Tidehverv er i sit første årti, altså fra 1926, derfor præget af store og dybtgående opgør med dem, der havde vildledt samtiden via sentimentalitetens rosenhale. Olsen Larsen angriber den herskende kirkegårdlæsning hos den ledende kirkegårdforsker Edvard Geismar, som anklages for en fundamental forfalskning af forfatterskabet.
H.I. Hansen angriber Indre Mission for en gennemgribende forfalskning af Luthers teologi og prædiken. Gustav Brandstede angriber den liberale teologi og den danske kirke i et opgør med Valdemar Amundsen og den udlægning af kristendommen, der har humaniseret og sentimentaliseret evangeliet. Haie angriber Alfred Ricard og hans epigoner for at misbruge det erotiske i en rent moraliserende propaganda for KFUM og kristendom. Tage Schack går i 1930'erne op med Oxford-bevægelsen, og Tidehverv formulerer og fremfører på evangelisk luthersk kristendoms vegne en protest imod denne Oxford-forfalskning af evangeliet. 1930'erne, det er opgørets år, hvor evangeliet sættes fri af den humanistiske og kirkelige omklamring, som det havde været genstand for. Og det var det enfoldigt kristelige, som er Tidehvervs anliggende. At forkynde syndernes forladelse i et uindpakket opgør med dem, der havde forfalsket evangelium og menneskeliv ved en dyrkelse af sentimentalitetens rosenhave. Den 23. november 1929 talte Haie i Studenterforeningen i København. Hvad der i pressen kaldes for den nye bevægelse inden for dansk kristendom, var blevet inviteret af senioratet til at tale om, hvad skal ungdommen med religion? Og Haie besvarede spørgsmålet således. Stilles spørgsmålet ud fra kristendommen vil vise sig, at den overhovedet ikke anbefaler sig som livsanskuelse. Ikke spørg, om mennesker har brug for den, men at den fordrer at være sandheden. Og dermed er vi på et helt andet grundlag end opportunismens og livsanskuelsens grundlag. Den eneste interesse, kristendommen har, det er at blive hørt til modtagelse eller forkastelse. Livet for næsten og livet med næsten. Livet for jorden og livet med jorden. Dette er det nødvendige, dette har et menneske nødigt. Og jeg mener, at intet taler stærkere om at blive mennesket og jorden tro end kristendommen. Og denne tale lyder stadig trods al forvandling. Det, der frastøder og altid har frastødt mennesker fra kristendommen, det er dens tale om, at intet fås for intet, allermindst når det gælder livet. Livsnydelsen kontra livsnødvendigheden. Det er det religiøse menneske, jeg kan godt sige mennesket kontra kristendommen. Al menneskelig idealisme, enhver higen fra den laveste til den fineste form vil, fordi den løsner et menneske fra arbejdet, fra jorden, gør et menneske rodløst, skiller ham fra livet med næsten, hvad han så end siger og tænker. Kristendom, det er livet med næsten. Gud møder kun et menneske i næsten skikkelse. I befalingen om at elske næsten, der er en befaling om at elske, og ikke en opfordring til så vidt som muligt at udfolde alle sine charmerende egenskaber. Der appelleres ikke til noget hos mennesket, men der befales. Og appellen gælder lydighed mod befalingen i hverdagen, uden hensyn til resultatet for mig. Kristendommens tale lyder ganske usentimentalt som en ordre. Jeg ved ikke, hvad studenterne den novemberaften i 1929 har ment om dette, men det var, hvad der skulle siges, så var det sagt. Nødvendighed, troskab, næsten, befaling, lydighed, ordre, fordring. Ikke at udfolde alle sine charmerende egenskaber. Ikke en elskværdigt appellerende opfordring. Men kristendom som den ubetingede fordring, der sætter mennesket i den synd og død, for hvilket kun Guds ubetingede tilgivelse i Kristus er frelsen. Dette er kristendom. Hvad er Tidehverv for noget, spurgte en nysgerrig dansker Haie. Tidehverv er gammeldags kristendom, svarede Haie. Og det er sandt. Tidehverv, det er en tilbagevending til Kirkegård, til Luther, til Paulus, til Jesu prædiken. Gammeldags kristendom, hvor mennesket kun finder liv og salighed i ordet om syndernes forladelse, og hvor mennesket i sin værstlige jordiske eksistens er vist hen til næsten og den nære virkelighed, som det sted, hvor opgaven og ansvaret ligger. Gammeldags kristendom,
og derfor opgøret med en kirkelighed, der for enhver pris ville være moderne og tænke i succes, antal og reklame. Men dermed også opgøret med humanismen eller kulturradikalismen, der tænker i selvrealisering, bevidstgørelse og fremskridt. Nej, grundlæggende er den menneskelige eksistens den samme til alle tider. Med Hayeks ord, livet for næsten og livet med næsten. Livet for jorden og livet med jorden. Kristendom er altid idealismens og ideologiens modsætning. Kristendommen trækker i modsætning til idealismen aldrig mennesket ud af og op over den jordiske virkelighed med næsten. Men kristendommen viser mennesket ned til jorden og næsten. Derfor er kristendommen humanismens eller kulturradikalismens givende modstander. Og derfor var tidværs opgør aldrig kun et kirkeligt opgør. Det var samtidig et kulturelt opgør. Luther var rigtig nok striden med pavekirken, men han var samtidig striden med Erasmus og sværmerne og humanismen. Og hvor humanismen med oplysningstid og menneskerettigheder skriver tidens dagsorden, og hensætter den kulturelle og politiske samtid i de fromme hensigters og den forjættende på paradisverdens løgne, bliver det Luthers kristendoms opgave at sige den grove sandhed til sin sværmeriske samtid, sådan som Martin Luther sagde til Thomas Müntzer og som Søren Kierkegaard sagde til Hegel og til de nationalliberale. Det er denne nødvendige bevægelse, der begynder at vise sig i tider i slutningen af 30'erne og i udpræget grad i 1940'erne. Det hænger naturligvis sammen med, at den jordiske, eller lad mig blot sige, den danske virkelighed i disse år trængte sig således ind på danskerne, at ingen kunne hæve sig over den. Den tyske besættelse af Danmark lod heller ikke tide være uberørt, og for alle udgiverne fik det konsekvenser. Tage Schack og Gustav Brøndsted var begge sønner af mænd, der havde været kulturradikalismens svorne modstandere i den kulturkamp, der fandt sin første afslutning med systemskiftet i 1901, med politikens overvældende dominans i den offentlige mening og med det radikale ministerium i 1913. Og for dem var modstanden mod den nationale forsmedelse 9. april en selvfølge. Det prægede deres forfatterskab i besættelsens år. Heje havde samme kulturelle forudsætninger, og Olsen Larsen, som hidtil havde samlet sig om Kierkegaard og det kirkelige opgør, viede nu sin systematiske begavelse til at analysere og gøre op med den livs- og menneskeforståelse, hvis modne frugt blev præsenteret for danskerne med besættelse og samarbejdspolitik. Det er ikke tilfældigt, at han nu samler sig om at betænke vores forhold til historien og til lov og ret. Ligesom der også er en historisk sandhed i, at Tage Schack bliver myrdet af hippofolk den 9. april 1945. Han, der i 1941 havde sagt om samarbejdspolitikens forsøg på at slippe udenom besættelsens virkelighed med lyrik og sværmeri om dansk i 1000 år. Vi har sjældent læst noget, skriver han, der i den grad er egnet til at bestyrke vores folk i den udbredte nationale selvretfærdighed. At vi er alt for kloge, kultiverede og fredskærlige til at være med i krigen, mens de andre i grund må være tåbelige og brutale, når de sådan vil slås. Vi styrker os i, at det er fint at være udenfor, uden for lidelsen, uden for skæbnen, uden for skylden. Ikke uden grund rådede Frode Jacobsen eftersøgte modstandsfolk til at søge hen til de tidværske præstegårde for at finde hjælp. Mange tidehørspræster gik ind i modstandsbevægelsen for netop at lære jorden tro. Denne konkrete jord, denne historisk givende virkelighed, de som kristne mennesker var kaldet til at være tro. Med Hayeks ord endnu en gang, livet for næsten og livet med næsten. Livet for jorden og livet med jorden. Luthers opgør med sværmerne. Kristendommens opgør med en humanistisk idealisme, der på den humane fromheds vinger hævede sig over jorden og næsten. Under påvirkning af den tyske besættelse
men i lige linje med Luthers kristendoms opgør med politisk og kulturelt slammeri, bliver tideværvets kirkelige opgør i disse år i stigende grad til et kulturelt og folkeligt opgør. Jeg kan ikke lade være med her at citere fra min fars tale i den pjæse om opgørets nødvendighed, som Tideværvets forlag udgav i 1945, og som bestod af tre indlæg, som de tideværvske teologer Vilhelm Krarup, K.E. Løgstrup og Harald Østergaard Nielsen havde holdt på et møde i befrielsesommeren, hvor modstandsfolk talte sammen om, hvad der nu var at gøre. Det var ikke frihed og folkestyre, eftergivelsespolitikerne kæmpede for, selvom de selv troede det, sagde min far. Det var ro og orden, slet og ret. Det er en gammel skade i Danmark, at man lægger større vægt på den gode tone end på sagens indhold. Og selv når livet står på spil for land og folk, ser det ud til, at ro og orden er mere værd end den uorden, som kamp må medføre. Ro og orden hører kun hjemme et sted, sagde Grundtvig, nemlig i tugthuset. Men lukket for folkelivet er uophørlig bevægelse. Det er den anklage, der må rettes imod eftergivelsespolitikerne, og det er imod dem alle, at de med støtte fra de højeste autoriteter, i parentes teologiske professorer, i parentes Alcock, løg sig ud af situationen og teoretisk opstillede en anden situation, som om den var den virkelige. De svigtede derved folket, så at folket til sidst selv måtte provokere eftergivelsespolitikens ophør frem. De svigtede derved friheden, så at en frihedsbevægelse opstået fra neden måtte tage sig det ansvar på, som de ansvarlige løb fra. Skal denne frihedsbevægelse stadig have nogen eksistensberettigelse, er det kun for så vidt, den holder frihedens linje klar og ikke sætter ro og orden over friheden. Frihedsbevægelsens opgør med de gamle politikere skal derfor være en opgør i frihed, et ubundet opgør, et sagligt opgør. Den teologiske professor, som min far her sigter til, er som nævnt Hal Koch, formanden for Dansk Ungdomssamvirke og de gamle politikeres og samarbejdspolitikens faste fortaler og støtte. Og denne modsætning imellem Tideværv og Hal Koch, søn af Hans Koch fra det kristelige studenterforbund, er ikke tilfældig. Modsætningen mellem at være livet tro og slås for livet, og så ønsket om at stille sig uden for livets fordring ved at konstruere sig en abstrakt problemstilling, ved hvis hjælp man kan hæve sig op over livet og øjeblikket. Min far havde angrebet Hal Kochs holdning i 1941, og dette sammenstød er i lige forlængelse af tiders oprindelige opgør med den kirkelighed, der lagde mere vægt på formen og fremgangen end på evangeliets ubekvemme sandhed. Bundetheden af øjeblikket i modsætning til dyrkelsen af ideen og den hellige hensigt. For Tideværv kom dette ikke blot til at betyde deltagelse i modstandskampen, men også en ubrødelig troskab imod den danske folkekirke. Kandidaterne var jo for længst blevet præster, og Tideværvs præsterne gjorde af gode grunde ikke kirkelige karriere. De var ikke populære hos de kirkelige magthavere, men de var sognet og menigheden tro i forlængelse af evangeliets fordring om at være livet og næsten tro. Tideværvspræsterne blev på deres sted. De gjorde dagens gerning i folkekirken og gik deres Gud der, hvor de var kaldet til at forkynde Guds ord. Den danske folkekirke er som bekendt en evangelisk lutherskirke. Men at denne evangelisk lutherske kirke er folkekirke, det har jo den rent folkelige baggrund, at det store flertal af det danske folk hører til den. Sådan var præstetjenesten også en folkelig gerning i lighed med modstandskampens folkelige solidaritet med det danske folk. Og evangeliets fordring sat til at være tro mod næsten på dette sted og i dette sogn, blev tidehørspræsterne folkekirkens trofaste forsvarere. Det betød, at de blev i sognet. Det betød, at kirke af tideværvspræsterne blev siddende i deres embede livet igennem. Det betød netop livslang trofasthed mod hverdagens mennesker på det sted, der var blevet deres embede.
Jeg kan ikke nære mig for at citere, hvad min far sagde i sin tale ved Simon Peters kirkes 25-års jubilæum i 1956. Det er sogn på Amager, hvor han var præst fra 1945-70. To personlige bemærkninger, sagde han, vil jeg gerne have lov til at komme med. Den ene er, at det i et sogn med op mod 14.000 mennesker er ganske umuligt for præsten at kende alle mennesker, selv om det var ønskeligt. Men én ting er mulig. Kan præsten ikke kende alle, så kan alle kende præsten. Og jeg mener det i den forstand, at de kan vide, at han er til at gå til. At han ikke er ude efter at ensrette, forme og præge, men at være alles tjener, eller som jeg plejer at sige det, at være alles bydreng. Ikke blot i det, man højtideligt kalder religiøse spørgsmål, skal han være til rådighed, men i alle livets mange små og store fortrædeligheder, skal han være de hjælpeløses hjælper, de forsvarsløses værner og de smås talsmand. Og en ting til. Vi har her ved Simon Peters kirke det lykkelige forhold, som burde være ved alle kirker, hvor der er flere præster, at præsterne er ikke ens og ser ikke ens på tingene, og det skal der ikke gøres nogen hemmelighed af. Jeg plejer at sige det i spørg sådan, at her er en præst for de troende og en for de vantroende, og det er, som det skal være. Der er dem af dem, der er til at have ondt af det, men de aner ikke, hvilken lykke det er. I den henseende er forholdene her i kirken forbilledlige. Nej, tidligere præster blev ikke kirkelige dignitarer. Der har f.eks. ikke været en tidligere biskop. For de havde været kirkelige oprørere og blev kaldt for kirkelige gadedrenge. Men de gav folkekirken vægt og virkelighed ved at være den tro der, hvor de var blevet præster, og at gøre dagens gerning i det sogn, der var blevet deres. Dette var opgaven i besættelsen og efterbesættelsen. Og denne besindelse på, hvad det er at være kirke, blev derfor et gennemgående tema i tidehverv i efterkrigstiden. Noget andet, som kom til at fylde bladet i 1950'erne, er Olsen Larsens opgør med K.E. Løstrup og derigennem med den humane idealisme. Det er ganske vist en smule uretfærdigt at omtale Løstrup sådan. Han var med i tidehvervets arbejde siden slutningen af 1930'erne og havde også deltaget i modstandskampen. Men da han i 1943 bliver professor ved Aarhus Universitet, forskriver han sig til en spekulativ tænkning, som han netop aldrig ville kalde for tænkning, men kaldte for fænomenologi, en beskæftigelse med det skabte livs fænomener, som han ville give suverænitet, ja lige ved at sige hellighed, uafhængigt af Guds ord. De fleste kender det udtryk, der samlede hans tænkning og på en måde blev hans program, begrebet de suveræne livsytringer. Og at noget er suverænt, det vil jo sige, at det er absolut gyldighed i sig selv. Således blev menneskelivet i Løstrups filosofi til noget evigt gyldigt. Og således kom han jo i klar modsætning til kristendommens forkyndelse af, at kun Kristus er den evige og absolute, som sætter det relative og tilgiver det syndige. Talen om mennesket som synderen, eller om slangen i paradisets have, var ikke forenelig med Løstrups styrkelse af de suveræne livsytringer. Og det var Søren Kierkegaards fortolker, Christoffer Olsen Larsen, der tog det nødvendige opgør med denne humane idealisme. Efter min mening er Olsen Larsen den betydeligste danske teolog i det 20. århundrede. En tænker på niveau med, og i hvert fald i sammenhæng med Søren Kierkegaard. Og jeg tror, at hans store bøger om Kierkegaard og om at være menneske vil blive læst og genlæst i en fremtid, der har behov for at besinde sig på det elementært menneskelige. Ligesom jeg tror, at hans store opgør med videnskabeligheden som ideologi i bogen Videnskaben og Mennesket fra 1953 vil blive læst og forstået som det videnskabelige forsvar for det enkelte menneskes frihed og ansvar, det var. Det var en debat mellem Martin A. Hansen og professor Poul Didriksen, der kaldte Olsen Larsen frem, og det var Poul Didriksens tale om den videnskabelige erkendelse og beherskelse af tilværelsen, Olsen Larsen gjorde op med. Dette system ophæver eksistensen i systemet, skriver han om det videnskabelige enhedssystem. Det er tolerant over for alt, hvad der lader sig indordne i systemet,
men absolut intolerant over for det frie, ansvarlige menneske. Enhedssystemet bærer over med mennesker, de er jo så forskellige. De er jo et produkt af arv og miljø, og kan i grunden ikke gøre for det, men måske man ved overtagelse kan hjælpe dem til at kunne noget mere. Ens må man ikke forlange, at de skal være, og ens må man ikke gøre dem, for så vidt man ikke er blevet ganske klar over deres behov, og derfor kan retlede dem til den rette tilfredsstillelse. Af denne tolerance venter man sig alt muligt godt. Jeg venter mig kun tyranni af den. Vi ser det allerede pippe frem i den meget menneskebehandling, og vi skal nok få større ting at se. Hermed er også det temasats, der har været bestemmende for tidværv i nyere tid, opgøret med totalitarismen. Opgøret med det enhedssystem, eller den totalitære indsretning, der ligger i enhver idealisme, denne være sig politisk, videnskabelig eller humanitær. For så vidt en gentagelse af Søren Kierkegaards opgør med Hegel, eller Luthers opgør med Thomas Münzer. Det er kristendommens gamle undsigelse af den totale kejsermagt, der kræver offer og underkastelse, og opgørets aktualitet i den sidste halvdel af det 20. århundrede hang jo sammen med, at dette var de totalitære systemers tid. Nazismen var ganske vist besejret, men nymarxismen havde erobret scenen med ungdomsoprøret 1968, og der fulgte dermed. Og hvis ikke kristendommen skulle hævde det enkelte menneskes frihed og ansvar overfor en sådan totalitarisme, hvem skulle så? Denne ændring af problemstillingen fører til, at tideværet bliver kaldt for afsporet, og i modsætning til sit oprindelige teologiske udgangspunkt. Men en sådan påstand er kun udtryk for uforstand og blindhed med hensyn til, hvad der skete omkring os. Forholdet i efterkrigstiden har jo været, at det religiøse, det findes ikke så meget i det kirkelige, som i det kulturelle og det politiske. Frelsen er blevet en ideologisk, politisk, psykologisk, social sag, der selvsagt er afvisende over for evangeliets forkyndelse af Kristus som den, der frelser mennesket i sit ord om syndernes forladelse. Men hvor frelsen bliver ideologisk og politisk, der holder totalitarismen naturligvis sit indtog. Efter krigstidens historie er jo fortællingen herom. Stalin, Mao, Pol Pot, Castro. Der er ingen ende på dem, der ville ofre sig for menneskeheden, og derfor ofrede mennesket. I det klasseløse samfundsnavn, i godhedens og retfærdighedens navn, jeg er lige ved at sige, i de suveræne livsytringers navn. Over for denne totalitarisme har tidligere som den eneste i efterkrigstidens Danmark sagt klart og tydeligt fra. Jeg vil her nævne en anden hovedskikkelse i tideværvs senere periode, Johannes Horstmann, der blev Olsen Larsens efterfølger som præst ved Esaias-kirken på Østerbro i København. Hans flid er formidabel og kan konstateres i tidligere spalter, hvor man også kan konstatere hans teologiske format og dogmatiske indsigt og overblik. Men det karakteristiske er, at det er denne teolog, som mange ville kalde for verdensfjern, der satte sin samtid på plads og gennemskuede dens forløb. I 1977 skrev han et længere essay, der udgives med titlen Den socialistiske æras dødskamp og menneskets fremtid og håb. Og med stor klarhed ridser han her den socialistiske æras udvikling op, afslører dens indhold og konstaterer altså dens nuværende dødskamp. Dette var i 1977. Der er 12 år til kommunismen brød sammen. Det er i det årti, hvor de nymarxistiske fantasterier blomstrer, og paradisfantasierne trivedes i alle akademiske og intellektuelle miljøer med kap og sap og blikkengadebande. I disse år peger Tideværv og Johannes Horstmann med stor præcision på socialismens egentlige karakter af livsforfalskning og menneskeforagt og diagnostiserer dens dødskamp. Et enkelt citat. Johannes Horstmann anfører en af socialismens klassikere, Leo Trotsky, og dennes vision om det fremtidige suveræne menneske i det klasseløse samfund. Og så skriver Horstmann. Det vil være de fleste indlysende, at man får at høre i sådanne ord,
er ikke andet end en intellektuelt begavet gymnasiasts forfængelige fremtidsfantasier. Fantasier, som er mulige og kan interessere der, hvor et menneske endnu ikke er blevet voksent, og endnu ikke er stødt på virkeligheden som sin grænse, og derfor kan mene, at eksistensens problematik er så ubetydelig, at den kan løses ved hjælp af fornuft og teknik. Men det vil også være klart, at Trotskijs tænkemåde her er repræsentativ for nutidens venstreorienterede, hos hvem man også møder denne ejendommelige sammensætning af høj intellektuel udvikling på det formelle og det overfladiske plan, peget med en dermed ligefrem proportionel underudviklethed af personligheden. Netop den skæve sammensætning, som er så karakteristisk for psykopatien. Dette menneske, der endnu ikke har mødt sit medmenneske, som Trotskij taler om som fremtidens kommunistiske menneske. Det principielt ensomme menneske, ganske lige som liberalismens, der endnu ikke har erkendt sin ensomhed, og derfor heller ikke blevet forfærdet over den, men i naivitet kan tilsløre den i kollektivismens indbildning. Og det er yderligere klart, at Trotskij i denne fremtidsfantasi taler på socialismens vegne overhovedet. Alle socialister og kommunister tænker af ganske de samme menneskelige underudviklede baner. Og når det infantile tankegang er så umiskendelig som det er, må den socialistiske ideologis tiltrækningskraft nødvendigvis bero på, om den kan finde mennesker, hos hvem der trods en formel og intellektuel udvikling er blevet så meget størknet umiddelbarhed tilbage, som refleksionen ikke har kunnet hæve til bevidsthed, at mennesket så at sige er koaguleret i det gymnasiastintellektuelle, med andre ord er stivnet i det, som Grundtvig kaldte drengevidenskabelighed, og som i vore dage hedder scientisme eller videnskabsovertro. Socialismen, det er helt enkelt drengevidenskabeligheden appliceret på den mennesketilværelse, der som åndsbestemmelse kun kan fattes af ånd. Den er en teori om samfundets liv, der er udspundet af umodne sjæle, som endnu ikke har opdaget, at de har en grænse, så at de har kunnet lære noget om, hvad det er virkelig at være menneske. Dette stod i Sidehverv i 1977. I 1989 brød drengevidenskabelighedens sociale konstruktion, som vi kendte sammen. Er det ikke slående, hvorledes Trotskijs idealistiske vision om det fuldkomne og forløste menneske, der udfolder sig i sin herlighed og skaber det perfekte liv i det perfekte samfund, minder om Georg Brandes fra vision fra 1871 om det guddommelige menneskeliv med det frigjorte menneske, som det hed. Intet forbud, ingen lov, ingen fristelse, ingen frelse, intet syndefald, intet billedstormeri. Jo, den humanistiske idealisme, i politisk skikkelse gjort til ideologi, har været det gennemgående tema i de seneste århundreders historie. Og derfor er der denne sære sammenhæng eller nære sammenhæng imellem den københavnske kulturradikalisme og den russiske kommunisme. Georg Brandes og Leo Trotskij er af samme tænkning og samme væsen. Det er humanismen som idé og ideologi. Det er drømmen om mennesket som suverænt og samfundet som totalt retfærdigt. Og det er dermed totalitarismens tankegang og tænkning, der har domineret den europæiske udvikling og afsat sine modne frugter i form af ensretning, tyranni og folkemord. Hvilken opgave kan gammeldags kristendom have i denne sammenhæng andet end stridens og opgørets opgave? Sidehverv har i snart tre menneskealder været det nødvendige opgør i Danmark, og Sidehverv har dermed rystet det kald, som evangelisk luthersk kristendom har og skal have i den totalitære humanismes epoke. Forsvaret for det enkelte menneske. Forsvaret for det enkelte menneskes frihed og ansvar. Forsvaret for hverdagen og virkeligheden. Denne opgave består naturligvis i at forkynde evangeliet i alt dens kompromisløse stridbarhed i forhold til humanismen og totalitarismen. Men denne opgave kan også bestå i at melde sig til forsvar for den konkrete virkelighed, hvor denne svigtes. Således de tidehørsfolk ind i modstandskampen under den tyske besættelse, og sådan har tidehørsfolk i nyere tid også meldt sig til forsvar for deres land og folk
i en ny besættelsessituation. Jeg har lyst til at citere fra den prædiken, hvormed jeg den 30. oktober 2005 tog afsked med mit sogn efter i 24 år at have været sognepræst i Seem. Det var teksten til den 23. søndag efter Trinitatis, det bekendte sammenstød imellem Jesus og farisæerne, hvor Jesus siger til disse fromme mennesker med deres totale vision om den hellige lov og det retfærdige samfund, så giv kejseren, hvad kejserens er, og Gud, hvad Guds er. Ja, det er den klassiske sætning, sagde jeg i Seem Kirke, der har været uundværlig til at holde den kristne forkyndelse i sporet og forhindre den i at blive til from politik eller til politisk fromhed. Den siger en sandhed, som ingen tid og ingen tænkning kan komme udenom. Den har på ny og på ny været en nødvendig kilde til ærgrelse og forargelse for dem, der vil skabe et paradis her på jorden, og således gøre sig selv til guder, og således især gøre andre mennesker til trælle og undermennesker. Det er sandt, og så er den egentlige sandhed dog, at Jesus jo slet ikke siger denne sætning som en politisk sætning. Det er ikke den rette adskillelse af evangelium og politik, der driver ham. Det er ikke for at kunne drage et præcist skel imellem kristendom og samfund, han siger, at man skal give kejseren, hvad kejseren er, og Gud, hvad Gud er. Men det er for frelsens skyld. Det er for at give den ængstede samvittighed fred i troen på syndernes forladelse. For kristendom er ikke samfundslære, er ikke filosofi, er ikke tænkning, ja i grunden heller ikke teologi. Men kristendommen er altid prædiken, er altid forkyndelse. Det er ikke for at sige rigtigheder om forhold mellem evangelium og samfund, der prædikes i kirken, men det er for at give den ængstede samvittighed trøst på Guds ord. Det er ikke for at bidrage til en politisk eller samfundsvidenskabelig lærebog, men det er for, at jeg, det enkelte ængstede menneske, kan gå ud af kirken med nyt mod og livsmod på Guds ord. Gud blev menneske for at skænke os mennesker frimodighed og frelse i troen på Kristus, eller i troen på vores synders nådige forladelse for Guds skyld. Kristendom er, at Gud skænker os, hvad vi aldrig kan tage selv. Kristendom er, at Gud befrier os fra den evigt ængstede samvittigheds pine ved at give os gratis og ubetinget og fuldt ud, hvad vi har behov til frelsen. Ja, kristendom er, at Gud ganske betingelsesløst siger til et menneske, vær frimodig, dine synder er dig forladt. Og at fastholde denne ubetingethed i frelsen, skiller Jesus Guds frelse fra alt, politisk, samfundsmæssigt og værdsligt. Hvis frelsen nemlig kommer af at overholde Moseloven, så er mennesket jo på ny i sin angst. Hvis frelsen kommer af at betale kejserens skat, er mennesket også i sin angst. Hvis frelsen kommer af at være social og kærlig og tolerant, sådan som religionen i dag, menneskerettighedsreligionen, FN-religionen kræver det, så er mennesket atter i sin angst. Men Kristus river os ud af angsten og mørket og synden ved helt uden betingelser at skænke os sin frelse og nåde i sin ord. Dette er kristendommens budskab, dette er kirkens anliggende, dette er evangeliets ærende. Ikke teologi, men den bange sjæls frelse. Ikke filosofi og samfundslære, men samvittighedens evige trøst og glæde på ordet om Guds nåde mod syndere. Og så sluttede jeg med amen, og det kan være, at jeg også vil gøre det nu. Mange tak for et meget oplysende foredrag, som jeg både fortalte om tidligere historier om hele det 20. århundredes historie. Jeg tror, vi holder pause til cirka kvart i. Og så tror jeg, at foredragsholderen står til rådighed for spørgsmål bagefter. Ja.